Jeg vil lige vise i dag, hvordan man undgår at spamme sin væg med at lægge mange billeder ind efter hinanden, men i stedet lave et fotoalbum. Du går ind på din side, her er det Fotostylistens side, jeg viser det fra, og så går du ind og vælger billeder, og inden fra alle de albums, jeg har liggende, der skriver jeg tilføj, eller klikker på tilføj billeder. Og så går jeg ud og vælger nogle billeder, jeg gerne vil tilføje i et album. Jeg har lavet et album, der hedder Jessica. Markerer de billeder, jeg gerne vil, og holde shift nede og pil til højre. Og så siger jeg åbn. Så har jeg markeret alle billederne. Og så begynder Facebook at uploade billederne. De minimerer så billederne, så de bliver små, så Facebook-siden ikke bliver tung af det. Heroppe kan jeg så give albummet et navn. Jeg skriver Sommerpige. Maj 2012. Og så skriver jeg her Jessica viser stolt STOLT sin nye bikini. Og de er taget, så skriver jeg her, de er taget ved Fotostylist, så skriver jeg FO, så kommer min side frem der. Og så kan jeg tilføje en dato i maj, det er fint nok. Man kan også tilføje en helt specifik dato ved at gå ind her. Jeg trykker på gem. Og så går jeg herned, og så slår jeg billederne op. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige beslutte mig for, hvilket billede, der skal være det forreste. Og selvom det her det ligger først, så er det ikke sikkert, at det er det, jeg vil have til at ligge forrest i mit album ude på siden. Så der vælger jeg den her i stedet for, og så jeg gør til albumcover. Så er det det her, der kommer til at ligge forrest. Og så går jeg herned og slår billederne op. Og så kan man med det samme se, at Facebook lægger dem ud på forsiden af Fotostylistens side. Den viser mig lige albummet her. Og så kan man tagge billederne, hvis det er det, man ønsker. Nu er Jessica ikke gammel nok til at være på Facebook, så det er der ingen grund til. Så jeg er tilpas, og jeg klikker på Facebook, og så ser jeg, at billederne ligger her med det albumcover forrest, som jeg gerne vil have. Så de ligger både ude i min nyhedsstrøm, men de ligger også inde på Fotostylistens side. Og det her det er en fordel, fordi så kan mine kunder og andre brugere, så kan de se billederne herfra, og vælge, om jeg vil gå ind på dem, eller i stedet for, at de ligger her bum, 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 og man spammer hinandens vægge. Det er der jo ingen grund til. Det var det, jeg vil vise i dag. Tak fordi I kiggede med.